Hej, ja, så har jeg valgt at tage hul på et pinligt emne. Din datter kommer og spørger, far, jeg har fået menstruation, hvordan gør jeg? Og det kan være et ømtåligt emne for mænd, så derfor har jeg valgt at forklare det på en nænsom måde til dig, så du kan fortælle det, så dit pigebarn ikke bliver bange. Og jeg synes, man skal bløde op med en lille vits, en joke, og det kunne være, hvilket bind bruger piercede kvinder? Ringbind? Eller hvad er det, der har vinger og suger blod om natten? Libras. Og så kan hun ligesom se, at menstruation, det er ikke sådan noget farligt noget, det er noget sjovt noget. Ja, jeg synes lige, at jeg skal gå igennem de forskellige remedier, som man ligesom kan bruge til den slags. Og her foran mig, der har jeg et ganske almindeligt bind. Den pakker man op, jeg viser lige, hvad man bruger den. Pakker den op hurtigt og folder den ud. Der har de den der valgt på den lille opskrift her på den ene side her. Man fjerner simpelthen strimlen, finder sine underbukser og smider den ind i underbuksen og bum. Så sidder den der til det, den nu gør der. Så kan jeg måske lige vælge at vise dem, der skal indbruges. Og de kommer i forskellige festlige farver. Her ser du en gul og en grøn. Og så er der, de er alle sammen med indføringshylster, skal jeg lige skynde mig at sige. Og her er der så dem fra OB. Og jeg ved ikke, hvorfor en fodboldklub laver den slags. Det er nok noget med noget ligestillingsnød. Men det er uden indføringshylster. Og det ved jeg simpelthen ikke, hvordan man bruger. Så væk man den. Jeg skal lige hurtigt skynde mig at sige, det kan ikke anbefales at prøve det på sig selv derhjemme. Så er det sagt. Jeg tænker, jeg vil lige hurtigt illustrere, hvordan man gør. Man tager den her, pakker den op i den yndlingsfarve, man nu synes, det skal være gul. Det er en blåt farve. Det kan også være en grøn. Det er håbets farve. Og der kigger man lige længe på den. Tænker, vender den nu rigtigt? Ja, det gør den. Der har jeg valgt at illustrere pigens med en dåse. Og en dåse flåede tomater, der har jeg valgt en økologisk, en af slagsen, og det finder man selvfølgelig selv ud af, hvad man er til. Men den her, den skal jo så ligesom ind, og man vender, eller det er det nok i forvejen, og så, ja, det drypper lidt, det skal den slags jo. Og så fører man simpelthen ganske stille og roligt denne ting ind, ja, det drypper rigtig meget. Og så trykker man ind med den, sådan der, sikkert noget svineri. Og så skulle den der egentlig, den kan man også bare lade sidde. Det bestemmer man også selv. Så hænger den der, og du tænker, hvor længe må den sidde der? 7 dage. Så er det fint. Og ja, sådan kan det gøres og fortælles på en nænsom måde, så din datter ikke bliver bange. Værsgo. Sikke noget gris.